det ser lækkert ud. Så skal jeg lige bede om de sidste 5 sms'er, du har sendt. Hvad for noget? Mit telefonnummer? Nej, hvad skal jeg? Så vil jeg også have dit. Det skal I ikke. Nej. Nej. På min næste. Nej, jeg vil ikke have. Jeg sendte det til min søster. Ja, hvad er søsterens nummer? Jeg vil da ikke udgive hendes telefonnummer til nogen. Det lover jeg dig, jeg ikke vil. Jeg udleverer ikke nogens uden at tilladelse. Så skal jeg lige høre, hvor du var i går kl. 8. Så var jeg hjemme hos mine forældre. Har du deres telefonnummer samtidig? Ja, det får du heller ikke. Hej. Jeg går bare lige med jer. Nå, okay. Bare se, hvor I skal hen. Nå, okay. Det er lidt mærkeligt, det her. Nå, men vi skal derover. Ja, så er vi bare det. 13 kroner, og så skal jeg lige bede om dit telefonnummer. Hvorfor det? Jamen, det er helt standard herinde, for at give dig en bedre service. Det har jeg ikke lyst til at give. Så skal jeg bede om din e-mailadresse i stedet for. Det har jeg heller ikke lyst til. Jeg vil bare gerne have en bolle, og så smukt. Jeg skal bare lige høre, hvor du var henne i går kl. 8.